Min dagligdag på Hansenberg, det er egentlig, at vi alle møder klokken 7 her på værkstedet. Så kan det være, at vi skor på løse ben, nogle gange levende heste, nogle gange tager vi ud til stalle. Der er en bestemt stald, hvor vi tager ud og skor heste. De lærere, vi har på denne uddannelse, er rigtig gode. Vi har 2 teorilærere, og så 1 praktisk. Men vi ser dem rigtig i øjenhøjde, og de ser også i øjenhøjde. I vores klasse synes jeg, vi er rigtig tætte og snakker godt til hinanden og om hinanden. Mit bedste råd og tip, jeg kan give til folk, der gerne vil være på slagsmål, er at holde fat i det. Nu når man har for læreplads, så er det nogle hårde hverdage, men det hele bliver det værd.